Prøv at se, jeg står lige og flexer den sidste gang her. Kom til mig. Åh, for satan. Rev du min arm af? Jeg rev lige din arm af, men så siger jeg, I believe I can fly. Spillet, vi spiller, det hedder Just Die Already. Og vi skal battle om, hvem der kan dø på den absolut sygeste måde. Og der er biler, der bare kommer flyvende mod dig. Boom. Vi får begge 3 forsøg til at lave den vildeste død, man kan. Åh, jeg er lige blevet kørt ned. Ja, jeg tror, jeg har mistet rygsøjlen eller et eller andet. Bro, der er noget helt galt med dig. Ah! 2 biler. Jeg har stadig et ben, jeg har mistet alt. Au, bro. Jeg er oppe igen. Men din overkrop, den faldt af. Og det er jer derude, der stemmer på, hvem af os to, der laver den sygeste død. Jeg sætter mig herover. Der ligger også lige en granat her, og den kan jeg lige prøve at tage med i faldet. Boom! Hvorfor springer granaten ikke? Hvorfor springer granaten ikke? Kom, den bliver kørt over af en psykopat ting. Hvad er det, den hedder? En cement lige gør ting. Ja, den gider. Der døde jeg. Jeg blev til en fodbold. Dude, jeg føler, at den der død, du lige lavede i går, den kan jeg gøre bedre. Jeg står lige og laver sjov med min arm ind i hovedet. Ej, den er virkelig bange. Ej, fald ned. Han bliver bange, fordi du står og laver Fortnite-dans på ham. Dør på en syg måde, hvis jeg træder på sådan en her. Oh, det er ikke fedt! Så går du bare rundt med sådan en der. Jeg har en bjørnefælde på min ben. Det kan være, du skal have et klap i røven for det. Men du brækkede min nakke. Ej, du brækkede min nakke. Jeg kan have bare et klap i røven. Du slog mit hoved, så jeg brækkede min nakke. Jeg kan vide, mit hoved det er bare sådan, det er helt slasket nu. Jeg er på siden af en bil. Wow, jeg ramte elektrisk. Mit hoved faldt af. Jeg bliver lavet til barbecue. Det kan bare sige det. Wow, jeg bliver ramt. Jeg har skudt mad. Dude, okay, hvis det ikke er den sygeste død, så ved jeg ikke, hvad det er. Jeg startede med at hænge på siden af en bil. Så blev jeg fyret ud på fortorvet, hvorefter jeg gik op i en grill, der var sat ild til mig. Og så blev jeg fyret op i en ventilator, hvor det var, at den blændede mig. Dude. Okay, nu skal du bare se her. Hvis du hvad? Hvis du gerne vil dø hurtigt. Så skal jeg i hvert fald lige være på en bar. Siger fuck det hele, mand. Fy. Og så hopper jeg i vandet. Og så bliver jeg spist af en krokodille. Spiser den der? Ja, prøv at se, hvad den bider der ud af. Ah, du bliver spist af en krokodille. Og du, nej. Og imens det skete, der kommer ham her fiskemand, den bare bokser mig i hovedet og knockouter mig. What? Men jeg er døde instant. Krokodille og hej på samme tid. Det kan jeg acceptere. Det var en hurtig en. Kommer lige cyklerne her. De kalder mig for MC Tonse nu. Jeg er lidt gammel til at styre den her. På en cykel, bro. Giv mig cyklen. Nej. Mate, cykel. Så cykel. Den er død, at den bliver varm, fordi at jeg hænger fast i min bedste ven, imens jeg cykler, flyver igennem en rund ting, bliver electrocuted, bliver knockoutet, hvor min ven han bliver ved med at cykle med en brækket nakke, bliver kørt ned af en bil, cykler bare videre uden en eneste hånd på styret. Men der ligger dynamit. Der ligger dynamit herinde. Jeg tager lige en dynamit. Og den lægger jeg lige her. Og så tager jeg den her. Og så kører jeg over dynamit, hvor jeg så eksploderer og dør. Så tager jeg den her, kører over dynamit og dør. Så tager jeg den her, og kører over dynamit, og så dør jeg! Hvis det ikke er en syg død... Altså, jeg hjælper dig med din død. Var det dig, der kan se flyver mig? Det var mig, der kastede C4 på dig. Sige, hvis du... Der er et tog her, skal jeg tage tog? Ja. En tog! Stop det, gammel jæs. En tog! Jeg stopper det her. Jeg prøver at stoppe det. Kan du stoppe? Det her, det er letbanen i Odense, det her. Det er bitter. Det må helst ikke. Du skal ind. Jeg kan ikke komme ind. Prøv at se min hjerne, den er meget stor, min hjerne. Det er fordi, du 400 IQ, faktisk. 400 IQ. Jeg er 401 IQ. Du dør ikke, Hanne. Okay, så lad mig se, hvad jeg kan gøre. Okay, han kiggede mig, ligesom jeg var stød på. Au! Han spiller fodbold med mig. Din sidste død, Tony, det er, at du bliver brugt som en menneske i fodbold. Ja. Okay, jeg skal slå det. Det skal jeg slå. Først, så tager jeg en båd her. Ja. Løg mig simpelthen med båden. Tigge! Der kommer en hej! Jeg gider ikke den tegn! Åh, nej! Hvad er der? Det er min død! Det er din død! Det er min sidste død! Det er bare din efterligning af mig, synes jeg. What?
Og lige opsummerer hurtigt her, hvad dine tre ned er. Ja. Jeg mistede nogle ben, jeg mistede, så blev jeg kørt over af en fladjern. En tromle? Ja. Min første stod, det var, hvor jeg hang på siden af en bil, fyret ind i fortorvet, hvorefter jeg blev sat ind i slagtet, og så røg op i en ventilator, hvor der var den stående. Nå ja, det var deres bil. Ja, holdt op. Det er altså en varm død, det var min første død. Og min anden død, det var, fuck det hele, mand. Og så hoppede jeg direkte ned til hegn og krokodillen. Det var en hurtig en. Min nummer to død, sprang jeg vildt i luften, mens jeg kørte en tromle. Her der blev jeg spillet fodbold med i min krop. Jeg sad fast. Og min tredje død, det var lidt uheldigt. Der blev jeg bare spist en hej. Det var virkelig dårligt. Ja. Men i hvert fald, stem hvad for en af de døde her, der var den luneste. Og så ses vi bare i næste video, fam. Prøv at se. Ej, dyrt. Jeg er med hurtigere. Nej, prøv at se. Han blev spist en hej af mig. Ham der, der står nok af nogle her.